Mit navn er Nadia Knight. Jeg kommer fra importen Creepers. Mit firma skulle have bestilt mig et værelse. Er det noget, de kan klare? Ja, det kan jeg sagtens. Kan jeg byde på en cookie? Nej tak. Kan du fortælle mig, hvor jeg skal bo? Ja. Kan jeg ikke byde dig på en cookie? Nej tak. Kan du fortælle mig, hvor jeg skal bo? Okay, hvis du absolut ikke vil have den cookie, så skal du bo på etagetretten, værelsesretten, luksussuiten. Hyg dig! Mange tak. Endelig er jeg her. 12. 13. Jamen, hvad er det for et sted? Visne blomster over det hele, og det går ikke. Det skal skiftes ud med mors egne blomster fra mors egen hjemmedyrkede have. Det var bedre. Sådan, ja. Jeg skal have mig et bad, men hvor er det dumme nøgle henne? Aha, der var jeg den. Jeg har brug for et dejligt varmt bad. Varmt? Jamen, det er varmt jo. Varmt. Kom så med noget varmt. Varmt. Det bliver fed. Jeg vil ikke. Jeg får ikke betalt de dumme zombier. Hvad det sige? Jeg skal bare i koldt. Nej. Hvad sker der? Jeg vil ikke det her mere. Mine nøgler. Jeg kan aldrig finde dine nøgler. Der var de. Sådan der. Nej, ikke også her. Visne blomster over det hele. Jeg troede, det var en luksussuite, jeg skulle hen til. Men nej. Jeg skal da selvfølgelig have en klam, ulækker suite, eller hvad man kan kalde det. Men der er der til gengæld pejs, så jeg kan varme mig lidt efter det ulækre bad. Nej, det træder sig. Var det det eneste? Nej. Ud. Jeg er færdig med det her. Det er simpelthen for latterligt. Jeg kan virkelig ikke lide dig, men jeg bliver nødt til at smile. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Ja. Jeg kan starte med selve soveværelset. Der er visne planter over det hele, som jeg i øvrigt har skiftet ud med mine egne roser fra min egen have. Nok om det. Badeværelset. I det varme vand kommer der zombier ud. Og i det kolde vand kommer der lava ud. Altså, hvad sker der for jer? Og da jeg skulle ind i stuen og troede, at jeg skulle hygge mig foran pejsen, så kommer der minsandten ild, der spreder sig ud over det hele. Kan I forklare mig lidt om det? Nej. Ja, jeg er jo ikke den rigeste her i byen, men... Ja, det er fint. Så er det nok ikke det smarteste at lave et hotel, vel? Du er så dum, din idiot. Fy for helvede, du lugter. Hun døde. Hun døde? Ja, hun døde. Ja. Jeg må have mig noget søvn. Endelig fik jeg ramt på det svin. Jeg må have mig noget søvn. Endelig er hun død.